gjort. Sørger for. Det er stadigvæk ikke i orden. Det vil sige, når Claus og Finn tager hjem, så hvis de har et problem, så er det bare ærgerligt. Så er det helt flyver. Det er jo fandme tog. For noget, som faktisk er rimeligt. Nu er det så blevet kørt lidt op, for nu har Claus jo selvfølgelig nævnt det igen, og resten fra Danit har været inde over Stegenæs. Så ikke fanden ikke får tænkt at lave sådan. Vi køber bare ud med. Det er oppe i Jente. Der er security. Stop den. Hvad siger Finn til det?